Jeg gav min datter en lille café, så hun kunne starte et nyt liv, fyldt med drømme og uafhængighed. Jeg troede, jeg rakte hende en nøgle til frihed, ikke en lænke. Men den dag, jeg kom for at se hende, fandt jeg hende i tårer, tvunget af sin svigermor til at udføre det mest beskidte, mest ydmygende arbejde, uden at tjene en eneste krone, mens den anden kvinde lå og beholdt det hele for sig selv. Forræderiet fra en så nær person stak mig i brystet som en iskold dolk. Jeg handlede hurtigt, næsten instinktivt, og den uretfærdighed skulle blive til en metodisk, kold og tålmodig hævn, der ville ændre alt og ikke lade nogen sten forblive uvendt. Inden vi fortsætter, må du meget gerne abonnere på kanalen og fortælle mig i kommentarerne, hvad klokken er, hvor du er og hvilken by og hvilket land du ser med fra. De små klokker over døren til Morgenstund Café klirrede, da jeg skubbede glasdøren op. Først ramte lugten af brændt kaffe mig, tung og hengemt, efterfulgt af en sur stank fra køkkenet. Alt føltes forkert, for stille, for tomt, for sørgeligt. Så jeg hende, min datter Ida, på knæ ved indgangen til toilettet, hvis dør stod på klem, så alle kunne se hende. Hun skrubbede flisefugerne med en tandbørste. Hendes ansigt var rødt og vådt. Hun tørrede tårer væk med håndryggen, mens hun fortsatte med at skrubbe ubønhørligt med den anden, som om hendes værdighed afhang af ikke at stoppe i et eneste sekund. Ida, mangler du ikke et sted? Stemmen kom bag fra disken, skarp og sød som kunstigt sødemiddel, men med kanten af et barberblad. En kvinde lige over 60 sad ved kassen, som var det hendes personlige trone, upåklageligt sølvgråt hår, designerbriller hængende i en kæde, et tilfreds udtryk. Det var Elisabeth Friis, vi kaldte hende Lizzie, min datters svigermor, og den medejer af caféen, som jeg havde købt til Ida for bare 3 måneder siden med hele min pensionsopsparing. Idas hoved for op, vores øjne mødtes. Hendes blev store af panik. Far, hviskede hun. Lars. Lizzie's smil kunne have solgt sand i Sahara. Sikke en charmerende overraskelse, sagde hun og rejste sig med studeret ro. Vi havde ikke ventet dig. Vi har alle meget travlt. Min kæbe strammede til. Jeg gik hen mod min datter og undgik tomme bordet. Jeg kom hjem for at se min datter, sagde jeg langsomt. Min datter og hendes kaffebar. Vores kaffebar, du, korrigerede Lizzie og tiltede hovedet. Ida og jeg er partnere nu. Fortalte hun dig det ikke? Tandbørsten gled ud af min datters hånd og klaprede mod fliserne. Hej far, mumlede hun. Undskyld, jeg skulle lige afslutte noget. Ordet partner sad fast i halsen på mig som et stykke rådent kød. Jeg arbejdede i 35 år som sundhedsinspektør. Jeg ved, hvordan man genkender noget, der er i forrådnelse, selvom ingen andre vil se det. I hjørnet, siddende med en åben bærbar og blikket klistret til. Skærmen, som om verden ikke eksisterede, var Mads, Idas mand og Lizzies søn. Han flyttede sig uroligt, da jeg så på ham, men sagde ikke et eneste ord. Der var kun en anden kunde i hele lokalet, en ældre kvinde ved vinduet, der stirrede ned i sin kop, som om hun håbede at finde svar på bunden. Lad mig hjælpe dig, skat. Jeg bøjede mig ned efter tandbørsten. Nej. Lizzie stod op og glattede sin nederdel med en teatralsk gestus. Hun skal lære de korrekte rengøringsstandarder. Sundhedsinspektøren var meget tydelig i sidste måned. Min hånd frøs i luften. Hvilken sundhedsinspektør, spurgte jeg, mens blodet frøs i mine årer. Lizzie viftede afvisende med hånden. Et rutinebesøg. Ida havde et par forglemmelser, men vi har allerede ordnet alt. Hendes smil blev bredere. Det ved du jo meget om, ikke sandt? Med dit gamle erhverv. Espressomaskinen væsede bag disken og slap damp ud. Jeg talte til 5, før jeg talte. Mads, jeg vendte mig mod min svigersøn. Hvordan går arbejdet? Han kiggede knap op. Fint, Lars. Travlt. Han har været en stor hjælp her, sprang Lizzie ind og svarede for ham. Han tager sig af økonomien, leverandørerne. Nogen er nødt til at tage sig af de seriøse ting. Jeg kan godt klare det, forsøgte Ida at sige, og rejste sig med kluden i hånden. Skat, det har vi allerede talt om, afbrød Lizzie, hendes stemme kvalmende sød. Du skal fokusere på det, du er god til, bagningen.
Min datters hænder knyttede sig om kluden. Hun bevægede sig hen til det nærmeste bord og begyndte at tørre det af med hurtige, næsten febrilske cirkulære bevægelser. Jeg bestilte en kaffe fra Lizzie, ikke Ida. Det gjorde ondt, men jeg havde brug for at observere, ikke argumentere. Lizzie serverede den med teatralsk præcision. Så, hvad synes du om vores blanding, sagde hun og lænede sig ind over disken. Jeg har opgraderet bønnernes oprindelse. Vores oprindelse, specificerede hun, som om hvert ord var en lille kniv. Kaffen var tynd, bitter og havde den forkerte temperatur. Jeg havde lukket hele etablissementer for mindre end dette. Lækkert løj jeg og mærkede min hånd ryste let, da jeg førte koppen til læberne. En smule kaffe spildte ud på disken. Lizzies øjne fulgte pletten med en gnist af tilfredshed. Hun hev en klud frem under disken og tørrede spildet op med overdreven ro. Intet problem, Lars. Spild sker for alle. Jeg ville rive kluden fra hende. Jeg ville skrige. I stedet tog jeg en dyb indånding og talte til 10. Kvinden ved bordet ved vinduet rejste sig og gik uden at drikke sin kaffe færdig. Klokken klirrede igen på vej ud. Jeg vil meget gerne se partnerskabspapirerne, sagde jeg henkastet. Jeg har altid været lidt nysgerrig på dokumenter. Forretningsdokumenter er så kedelige, lå Lizzie. Mads håndterer alt det juridiske, ikke sandt, skat? Han nikkede uden at tage øjnene fra sin bærbare. 35 år som inspektør i restauranter, hvor jeg så ejer at lyve, sno sig, undskylde, bruge alle tricks i bogen. Jeg kendte skyld, jeg kendte bedrag, og jeg vidste præcis, hvornår jeg så på det. Nå, jeg satte koppen ned på disken. Jeg må hellere lade jer komme tilbage til arbejdet. Vi stopper aldrig med at arbejde her, sagde Lizzie strålende. At drive en succesfuld virksomhed kræver konstant opmærksomhed, men det er det, familie gør, ikke? Vi støtter hinanden. Jeg kiggede på Ida på den anden side af lokalet, med kluden i hånden, stirrende ud i luften. Selvfølgelig, svarede jeg. Klokken klirrede igen, da jeg gik. Denne gang lød den blødere, eller måske var det bare ringen af raseri. I mine ører. Jeg kørte hjem 20 minutter gennem bytrafikken. Mine hænder så klemte om rattet, at mine knogler var hvide. Omkring 7:00 ringede det på døren. Ida stod på min rebus, hendes øjne hævede af gråd. Hun kom ind uden et ord, satte sig i sofaen og krammede knæene mod brystet, som om hun ville forsvinde. Jeg fortalte hende, at jeg skulle hente varer, hviskede hun. Vi har lidt tid. Jeg satte mig ved siden af hende og ventede. Dæmningen brast. Far, jeg er så ked af det. Tårer strømmede ned af hendes ansigt. Jeg ville ikke have, at du så det sådan. Jeg skammede mig så meget. Skamme dig over hvad? Spurgte jeg, min stemme blødere, end jeg følte mig. Hun sagde, hun ville hjælpe os med de indledende omkostninger, at det var en familieinvestering, at hun bare ville støtte os. Ordene væltede ud, desperate. Så kom papirerne. Der var så meget juridisk sprog. Mads sagde, det var normalt, at det bare var for at beskytte os alle. En knude dannedes i mit bryst. Lad mig se dem. Hun trak en mappe frem fra tasken med rystende hænder. Jeg åbnede den. Partnerskabsaftalen så normal ud på første side. Ved den 3. vendte min mave sig. Ved den 7. vidste jeg præcis, hvad der var sket. Hun har 51%, snøftede Ida. Advokaten sagde, jeg kunne ikke engang høre, hvad advokaten sagde. Jeg var så nervøs, jeg skrev bare under. Min stemme kom ud kold, flad. Jeg ordner det her, far, hun har penge, forbindelser, og jeg, Ida, jeg tog hendes hænder. Se på mig, det gjorde hun. Jeg brugte 35 år på at lukke steder, der troede, de var hævet over reglerne. Jeg klemte hendes hænder. Jeg skal nok ordne det, og det tager jeg ikke lang tid. Hun tog afsted efter 10:00 og kørte hjem som en teenager, der bryder udgangsforbuddet. Jeg sad i mørket. Partnerskabsdokumenterne lå på sofabordet som 51 sider af elegant tyveri. Mine øjne gled hen mod bogreolen. Blandt mine gamle plakater om folkesundhed. Vask dine hænder, red et liv. 1952 udgave var der et lille læderetui. Jeg havde ikke åbnet det i 3 år. Min hånd rakte ud efter det næsten af sig selv. Indeni lå mit gamle mærke.
seniorsundhedsinspektør, Miljø- og Fødevarekontrollen. Billedet viste en yngre udgave af mig med mere hår og færre grå striber, men præcis de samme øjne. De samme øjne, der havde lukket 43 restauranter for alvorlige overtrædelser. Jeg lod fingeren glide over det prægede sel. Et smil, ikke et venligt dannedes langsomt på mit ansigt. Næste morgen lå mærket på mit natbord, da jeg vågnede. Vanen gjorde resten. 3 års tidlige morgener havde programmeret min krop. 6:00 var jeg i bad. Jeg klædte mig omhyggeligt på. Pæne bukser, en skjorte, behagelige sko, den uofficielle uniform for den afslappede inspektør. Jeg havde ikke båret den kombination i 3 år, men min krop huskede, hvad der var nødvendigt. Spejlet reflekterede ikke længere kun en forvirret far. Nu så jeg en mand med en plan. Morgenstund Café åbnede 7:00. 7:30 trådte jeg ind ad døren. Ida stod bag disken, alene, med mørke rande under øjnene. Hun sprang op, da klokken ringede. Far, hvad laver du? En sort kaffe, tak, sagde jeg højt nok til, at de 2 spredte kunder og damen i hjørnet kunne høre det, og en af de der kanelsnegle. Hendes øjne flakkede. Hun forstod mere, end hvad jeg sagde. Selvfølgelig, svarede hun. Straks. Jeg satte mig ved et bord bagerst, åbnede en lokalavis. Jeg ikke engang kiggede på og lod som om jeg læste overskrifterne. Min opmærksomhed var et andet sted. Køleskabsdøren stod åben for længe. 20 sekunder, 3 dive, temperaturmisbrug. Ida tog mælk og lukkede den endelig, men der var intet synligt termometer på ydersiden. Et dårligt tegn. I klargøringsområdet var mejeriprodukter for tæt på, hvor hun lige havde skåret grøntsager, en risiko for krydskontaminering. Ingen åbne beholdere havde datomærker, en klar overtrædelse. Idas telefon lå på disken, hvor tallerkener blev færdiggjort. En smittevægter. På 10 minutter havde jeg talt 5 sitterbare overtrædelser, uden overhovedet at træde ind i køkkenet. Kaffen og sneglen ankom til mit bord. Jeg takkede hende. Hun skyndte sig væk. 35 år gør noget ved din hjerne. Hvor en tømrer ser bærende vægge, ser jeg sundhedskugler. Overtrædelserne sprang mig i øjnene. Lars, hvor er det en fornøjelse at se dig så ofte. Lizzie dukkede op bagfra med frisk makeup og et endnu friskere smil. Hun satte sig i stolen over for mig uden invitation. Ser du? Jeg fortalte Ida, at en god kaffe sælger sig selv. Stedet ser anderledes ud end sidst, sagde jeg, og tog en slurk af kaffen, der var lige så tynd som den forrige. Nye systemer? Selvfølgelig, hun lænede sig frem, begejstret over at høre sig selv tale. Jeg har implementeret flere effektiviseringstiltag. Vi reducerer spild, optimerer lagerbeholdningen, skærer ned på udgifter. Små virksomheder dør af overforbrug på pjat, som mejeriprodukter fra premiummærker. Generisk mærke koster halvdelen. Hendes øjne strålede. Kunderne lægger ikke engang mærke til forskellen. Optimer. Et fint ord for at spare på bekostning af sikkerheden. Jeg havde engang lukket et sted for at servere udløbet mælk. I Lizzie's verden må udløbsdato have været endnu en detalje, der kunne optimeres. Jeg noterede mig, tjek datoer i kølerummet, hvis de overhovedet havde mærkater. Meget klogt, sagde jeg. Tak. Mads og jeg gennemgår hver enkelt post. Han har et hoved for tal, som du ikke vil tro, smilede hun, stolt af sin søn. Det lille morgenrykind begyndte. 3 mennesker blev til 5. Ida bevægede sig frem og tilbage mellem disken og bordene. Lizzie plantede sig ved kassen urokkelig. Nej. Hendes stemme skar igennem mumlen som et irriterende brum. Ikke sådan, Ida. Hun krydsede lokalet hen til bordet, som min datter var i gang med at tørre af. Cirklerne. Se. Hun snuppede kluden fra hendes hånd og demonstrerede med langsomme, overdrevne bevægelser, som om hun forklarede det til et lille barn. Ser du? Ingen striber. Det er ikke så kompliceret. Jeg gjorde det sådan, mumlede Ida. Tja, 3 kunder klagede i går over stribede bordet. 3. Ved du, hvad det gør ved vores omdømme? 2 mennesker ved nærliggende bordet rykkede uroligt. Mads kiggede op et sekund, åbnede munden og lukkede den igen.
Mads, jeg beder dig, hans mor afbrød ham. Jeg træner hende. Nogen er nødt til det. 35 års inspektioner, og jeg havde aldrig citeret nogen for at tørre af i cirkler eller lige linjer. Ved du hvorfor? Fordi det er ligegyldigt. Hvad der betød noget, var kontrol. Og for folk som Lizzie var kontrol hele pointen. Undskyld mig, jeg rejste mig. Må jeg bruge toilettet? Selvfølgelig, svarede hun med et strålende smil. Nede ad gangen. Vi holder alt meget rent. Det vil du elske, ikke sandt, Lars? Med din erfaring. Jeg gik ned ad gangen og fik i forbifarten et perfekt udsyn til køkkenets udleveringsluge. Rengøringsmidler blev opbevaret på samme hylde som tørvarer. Overtrædelse. Gulvmoppevasken var lige ved siden af håndvasken. Endnu en overtrædelse. Jeg trak min telefon frem og tog 3 hurtige, diskrete fotos. Badeværelset var ironisk nok skinnende rent. Jeg væddede på, at det var Idas arbejde, ikke Lizzies. Håndvasken havde dog en revne i kummen, lille, men bemærkelsesværdig. 4 fotos mere. Da jeg vendte tilbage, havde Lizzie taget min stol og bladret i min avis, som om det var hendes egen. Ved du, hvilken sektion jeg elsker? Hun ventede ikke på mit svar. Business. Man skal forstå markedstendenser for at få succes. Helt sikkert, sagde jeg uden at sætte mig ned. Ida læser den aldrig. Hun har ikke forstand på forretning. Den pige er sød, god, men hun lod sætningen hænge i luften, for at stilheden skulle fuldende. Den. Jeg tog min tegnebog frem og efterlod en 200-kroneseddel på bordet. Kaffen og sneglen kostede ikke engang 80. Behold byttepengene, Ida, sagde jeg. Lizzies hånd skød ud som lynet, greb sedlen, og hun smilede, da hun talte den og lagde den væk. Hvor generøst. Vi vil bruge dem til at købe nyt udstyr. Espressomaskinen trænger til reparation. Ida stod stivnet bag disken, hendes blik fæstnet på den forsvindende seddel. Jeg gik ud uden at se mig tilbage. Hjemme åbnede jeg min bærbare. 3 timer med gennemgang af Miljø- og Fødevarekontrollens vejledninger. Paragraf 47. Jeg kendte de fleste artikler udenad, men jeg ville være opdateret. Min gule notesblok fyldtes med noter, temperaturfejl, risiko for krydskontaminering, forkert mærkning, opbevaring af kemikalier, mangelfuld udstyrsvedligeholdelse, hver overtrædelse, et nyt punkt i min plan. Omkring 6:00 ringede jeg til Jens Nielsen, 4 år i fødevarekontrollen. Vi havde trænet sammen, arbejdet side om side, lukket en berømt bistro på 6 timer for åbenlyse overtrædelser. Han tog telefonen på 3. ring. Lars Pedersen. 3 år på pension, og pludselig ringer du for at tale om overtrædelser af sundhedslovgivningen. Hvad er der sket? Må jeg ikke bare sige hej til en gammel ven, sagde jeg. Hans latter rungede gennem telefonen. På 3 år har du aldrig ringet bare for at sige hej, spyt det ud. Hvem har dummet sig? Hypotetisk, jeg lænede mig tilbage i min stol, en lille kaffebar, ny ejer. Flere overtrædelser af paragraf 47. Temperaturkontrol, datomærkning, kontamineringsrisici. Jenses tone ændrede sig, blev professionel. Det er allerede flere sitterbare forseelser. Hvor slemt er det? Slemt nok. Men ejeren er overmodig, tror at reglerne er for andre mennesker. Det er mine favoritter, svarede han. Dem, der tror, at reglerne er valgfrie. Vi talte i en time om alt og intet, som 2 gamle soldater, der mindede slag. Ved du hvad, Lars, sagde han til sidst. Jeg savner at arbejde med dig. De nye unge er alle sammen computere og risikoanalyse. Ingen har længere den mavefornemmelse til at lugte, når noget er galt. Jeg åbnede metalskabet, jeg havde reddet fra mit gamle kontor. 4 års kontakter. Inspektører, afdelingsledere, folk jeg havde trænet, folk der skyldte mig tjenester, folk der stadig huskede, da inspektør Pedersen lukkede den bistro på 6 timer. Min finger kørte ned ad en liste over navne. Christensen, Olsen, Jørgensen. Jens, sagde jeg stille, nogen er ved at få et intensivt kursus i sundhedsregulering. Paragraf 47. Det er på tide, at Elisabeth Friis finder ud af, hvad det virkelig betyder at optimere en forretning. 2 dage senere sad jeg ved mit køkkenbord, omgivet af papirer. Ikke hvilke som helst papirer, 35 års formularer, inspektionsrapporter, tjeklister, klageblanketter. Arkivskabet stod stadig åbent som et sår.
På Fødevarekontrollens hjemmeside fandt jeg den officielle klageformular, enkel og bureaukratisk. Jeg udfyldte den ikke bare, jeg formulerede den som en lærebogsrapport. Hvert ord var valgt til at udløse alle alarmer. Multiple observerede overtrædelser, krydskontamineringsrisici, temperaturmisbrug af potentielt farlige fødevarer, gentagen bekymring angående sårbare befolkningsgrupper. Det var magiske ord, den slags, der forvandler en simpel klage til en prioriteret inspektion. Jeg havde skrevet over 3.000 rapporter i min karriere. Ingen havde givet mig så meget fornøjelse. På den gule blok inddelte jeg min plan i 4 faser. Fase 1. Sundhedsinspektion. Fase 2. Omdømmeskade. Fase 3. Retssager. Fase 4. Økonomiske konsekvenser. Fase 1 var næsten klar, manglede kun de sidste detaljer. På min telefon blinkede burner-appen, jeg havde installeret aftenen før, med et usporligt nummer. Jeg ringede til Ida. Er du alene, spurgte jeg. Stilhed. Massa hos sin mor. Far, hvad sker der? Hør godt efter. Jeg sænkede stemmen. I morgen, når du lukker, skal du glemme et par ting. Datomærkerne på mejeriprodukterne for eksempel. Lad være med at ændre dem. Og temperaturloggen for køleren. Måske er du for træt til at udfylde den. En lang pause. Du sætter hende op, sagde hun endelig. Jeg lader sandheden vise sig. Nu jeg klemte telefonen hårdere. Vil du hjælpe mig? Hendes stemme faldt til en hvisken. Hvornår skal jeg forvente sandheden? I overmorgen, midt på formiddagen. Du vil vide det, når du ser det. Da jeg lagde på, kiggede jeg på computerskærmen. Formularen var udfyldt, perfekt og ødelæggende. Min finger svævede oversendt. Når jeg gjorde det, ville jeg bruge 35 års erfaring til at sigte direkte mod min egen datters kaffebar. Ja, Lizzie havde skabt disse risici. Hun havde sparet og ydmyget Ida, men navnet på licensen var min datters. Det var hendes drøm, den jeg havde finansieret med alle mine opsparinger. Jeg huskede Ida på knæ, der skrubbede badeværelsesgulvet med en tandbørste, grædende i stilhed. Jeg klikkede. Jeg brugte ikke min hjemmeforbindelse. 3:00 om morgenen tog jeg til en anden nabocafé. Jeg bestilte en forfærdelig kaffe og brugte deres wifi. Paranoia måske, men klager logges. Med tid og IP-adresse. Hjemme tjekkede jeg min e-mail. Der var en besked fra myndigheden. Din klage er modtaget og tildelt referencenummer 2025 KBH L1824. Fase 1 var i gang. Sent næste eftermiddag ringede Jens. Jeg har læst den, sagde han. Du er en lærebogsmanipulator, Lars. Du ramte alle de følsomme punkter. Sårbare befolkningsgrupper. Det er kode rød. Jeg nævnte ældre og små børn, svarede jeg. Præcis. Det gør det til høj prioritet. Klagen er allerede markeret. De skal tildele den inden for mindre end 48 timer, og det vil de. Jeg overvåger det personligt. Og bare så du ved det, alt er efter bogen. Jeg springer ingen protokoller over. Din klage er så velskrevet, at den fortjener den prioritet. Jeg smilede. Du trænede mig godt. Det gjorde jeg. Hans stemme blev blødere. Men lov mig én ting. Hold dig væk fra butikken, når de kommer. Hvis Lizzie ser nogen forbindelse mellem dig og inspektionen, vil hun begynde at stille spørgsmål. Jeg forstår, sagde jeg. Jeg troede, jeg kunne holde det løfte. Jeg tog fejl. Da mørket faldt på, oprettede jeg en Google-konto med en ny e-mail. Jeg skabte en profil, Bjarne Jensen. Et arkivfoto af en tilfældig mand, blå skjorte, neutralt smil, et glemselsværdigt ansigt. Den perfekte profil til at sige ubehagelige sandheder og derefter forsvinde. Jeg gik ind på Morgenstund Cafés side. Den havde 43 anmeldelser, et gennemsnit på 4,2 stjerner, venlige kommentarer om kanelsneglene og hyggelig atmosfære. Jeg skrev en anmeldelse med 1 stjerne i en høflig tone. Jeg er bekymret over den tilsyneladende manglende opmærksomhed på hygiejnestandarder. Jeg observerede alarmerende praksiser under mit sidste besøg. Jeg håber inderligt, at ledelsen tager fødevaresikkerhed mere alvorligt. Jeg tøvede et øjeblik, derefter trykkede jeg på udgiv. Klokken var 23:45. Næste dag, præcis klokken 10 om morgenen, sad jeg i en
Anden kaffebar, direkte over for Morgenstund Café, og overtrådte den ene instruktion, Jens havde bedt mig om at følge. Jeg bestilte en cappuccino. Hvilken temperatur holder I mælken på? Spurgte jeg baristaen. Han lå. Mærkeligt spørgsmål. Omkring 4 grader Celsius. Lederen tjekker termometeret 5 gange om dagen. Han er besat. God leder, sagde jeg. Cappuccinoen ankom perfekt. Mælken havde præcis den rigtige temperatur. Skummet var præcist. Ironisk nok at nyde en fejlfri kaffe, mens jeg ventede på at se min datters sted blive citeret for det modsatte. 10:15 parkerede en hvid sedan fra Miljø- og Fødevarekontrollen foran Morgenstund Café. 2 inspektører steg ud. Jeg genkendte kvinden fra træningsbilleder. Inspektør Christensen, clipboard i hånden. Manden havde et digitalt termometer hængende fra bæltet. Inspektør Olsen, ung, metodisk, den type, der aldrig joker på jobbet. Fra vinduet så jeg Lissis udtryk ændre sig. Først det automatiske velkomsthjertelige smil, derefter forvirring, derefter bekymring. Christensen viste sit legitimationskort. Jeg kunne ubesværet læse hendes læber. Fødevarekontrollen. Rutinemæssig inspektion. Lissi svarede med et større smil, den slags folk tager på, når de tror, de kan charmere systemet. Christensen smilede ikke tilbage. Gode inspektører smiler ikke på vagt. Olsen gik mod køkkenet. Lissis hånd forsøgte at afskære ham, guide ham hen, hvor hun ville have ham til at gå. Han kiggede ikke engang på hende. Gode inspektører lader heller ikke ejeren kontrollere turen. Christensen stillede sig op ved disken, målte temperaturer, åbnede beholdere. Olsen forsvandt ind i køkkenet, tastede noter på sin tablet. Ida stod forstenet ved espressomaskinen. Mads var stadig i sit hjørne med sine hovedtelefoner på og lod som om intet skete. 4 minutter senere kom de 2 inspektører ud. Selv på tværs af gaden kunne jeg se, at Lissi var blevet bleg. Hun talte hurtigt, gestikulerede, pegede på køkkenet, pegede på Ida, pegede på papirerne, Christensen holdt. Det var det universelle sprog, for det er ikke min skyld, det er hendes skyld. Christensen havde til gengæld det mest neutrale ansigt, jeg nogensinde har set. Veltrænet, uden tvivl. Jeg så hende række ham formularerne, de gule kopier. Lissi rev dem fra hans hænder. Hendes udtryk forvandlede sig til rent raseri, da hun læste. Hun vendte sig mod Ida. Selvom jeg ikke kunne høre, vidste jeg, at hun skreg. 2 kunder rejste sig, tog deres frakker og gik i hast. Olsen og Christensen forlod butikken uden at se sig tilbage med den professionelle kulde fra folk, der har set det drama 1000 gange. Jeg drak min cappuccino færdig, efterlod pengene på bordet og gik til min bil 3 gader væk. Fase 1 fuldført. Samme eftermiddag vibrerede burner-telefonen. Det var Ida. Jeg kan ikke tale længe, hviskede hun med baggrundsstøj. Hun siger, det er hele min skyld, at jeg har ødelagt forretningen, at bøden skyldes min inkompetence. Mads siger ingenting. Far, jeg er bange. Du gjorde det perfekt, svarede jeg. Hold ud. Dette er ikke slut. En time senere ringede min egen telefon. Ukendt nummer. Jeg tog den. Lars, sagde Lissis kolde stemme. Vi er nødt til at tale. Hun kaldte mig ikke længere Lars eller svigerfar. Formel, distanceret, farlig. Hvad kan jeg gøre for dig, Lissi? Spurgte jeg. Lad være med at spille uskyldig. Det er en fornærmelse mod os begge. Jeg ved ikke, hvad du taler om. Inspektionen, Google-anmeldelsen, timingen. Tror du, jeg er dum? Mit hjerte slog hurtigere. Jeg foregav uvidenhed. De inspicerede caféen. Det er en skam, men sådan noget sker jo. Bjarne Jensen, spyttede hun. Ringer det navn en klokke? Fordi hans IP-adresse bestemt ringer en klokke for mig. Vil du gætte, hvilken hjemmeadresse den er forbundet med? Stilhed. Vi er nødt til at tale ansigt til ansigt, fortsatte hun. Ellers tager jeg i denne uge alle beviserne med til politiet og indgiver en anmeldelse for chikane, bagvaskelse og indblanding i min forretning. Du bestemmer. Dit hus om en time. Hun lagde på. Jeg sad i sofaen, telefonen stadig trykket mod øret, og følte noget, jeg ikke havde følt i 4 års inspektioner. Rigtig frygt. Lissi havde en advokat, ressourcer, tid.
Hun kunne fordreje historien og male mig som en besat gammel mand, der chikanerede en stakkels forretningskvinde. En Google-anmeldelse, så dum som den var bevis på, at jeg havde rettet mine skridt mod hendes forretning. Hvis jeg faldt, ville jeg ikke kun miste det lille, jeg havde tilbage. Jeg ville trække Ida med mig ned. Jeg var halvfjerds, men næsten ingen opsparing efter at have købt caféen. En enkelt retssag kunne efterlade mig på gaden. 20 minutter før det aftalte tidspunkt gik jeg stadig frem og tilbage i min stue. Partnerskabspapirerne lå åbne på bordet. 51 sider af røveri forklædt som en alliance. Så kom en sms fra Ida. Hun ved, du hjalp mig. Hun siger, hun vil gå efter dig. Jeg er så ked af det. Det er alt sammen min skyld. Jeg læste sætningen flere gange. Min skyld? Nej, det var det ikke. Jeg skænkede en whisky, drak den og hældte resten af flasken ud i vasken. Jeg ville få brug for et klart hoved. Banket på døren var præcist. 3 faste bank. Jeg åbnede. Lizzie var upåklagelig. Cremefarvet dragt, perler, perfekt makeup, som om hun kom fra et bestyrelsesmøde. Bag hende stod en mand i 50'erne, gråt jakkesæt, lædermappe. Pedersen, sagde han og rakte mig hånden. Jeg er Richard Mikkelsen, fru Frieses advokat. Tak, fordi de vil møde os. Jeg har ikke accepteret noget, svarede jeg og lukkede dem ind. Jeg er blevet truet, og det gør mig nysgerrig. Lizzie gik ind, som om hun vurderede ejendommen for at købe den. Advokaten placerede sin mappe på bordet, åbnede den og lagde en stak papirer pænt frem. Lars, begyndte hun, lad os stoppe lejen. Jeg ved, du indgav klagen. Jeg ved, du postede anmeldelsen. Og jeg ved, du forsøger at ødelægge min forretning. Din forretning, gentog jeg og lod ordet hænge i luften. Interessant ordvalg. Ja, min forretning. Den, jeg reddede fra din datters inkompetence, hun lænede sig ind mod mig. Den, du saboterer. Hun tog sin telefon frem, trykkede et par gange og viste mig skærmen. Min falske anmeldelse under navnet Bjarne Jensen ved siden af den IP-adresse, den var postet fra. Vil du forklare det? Advokaten greb ind med en blød stemme. H.R. Pedersen, dette passer ind i et mønster af chikane og bagvaskelse. Min klient er parat til at indgive et søgsmål. Jeg lå. Jeg kunne ikke lade være. Lizzie's smil blev skarpere. Synes du, det er sjovt? Jeg synes, det er sjovt, at du er kommet hjem til mig for at true mig med advokater. Jeg greb partnerskabspapirerne fra bordet og holdt dem op. Når du har begået bedrageri, tvang og lærebogstyveri. Du vil tale om ulovligheder. Lad os tale. Advokatens udtryk ændrede sig knap. Dokumenterne er legitime, sagde han. De er notariseret, arkiveret og accepteret. Enig, sagde jeg. Men Erhvervsstyrelsens hjemmeside viser, at Lizzie registrerede et anpartsselskab 3 uger før I angiveligt diskuterede at blive partnere. Du kaldte det en redningsplan, men det var prækvalificeret. Og det, min ven, lugter meget dårligt i enhver retssal. Advokaten kiggede på Lizzie. Du nævnte ikke den detalje. Han finder på det, snappede hun. Han lyver. Det er offentlige registre, svarede jeg. Og jeg har allerede sendt skærmbilleder til min søn og en advokatven, bare hvis der skulle ske mig noget. Netop da ringede Lizzies telefon. Hun kiggede på den. Hendes ansigt skiftede fra irritation til alarm. Hvornår? Hvor mange kommentarer? Hun lyttede i stilhed. Jeg er på vej. Hun lagde på og kiggede på mig med rent had. Nogen har lagt inspektionsbillederne ud på Facebook, spyttede hun. Overtrædelserne, bøden, det hele i gruppen Københavns med entusiaster. 12.000 medlemmer er ved at ødelægge vores omdømme. Jeg holdt mit ansigt neutralt. Indeni tænkte jeg, fase 2. Det var ikke mit værk, men jeg ville bruge det. Dette er ikke slut, sagde hun på vej mod døren. Nej, indrømmede jeg, det er ikke slut. Men Lizzie, tro mig, den Google-anmeldelse er det mindste af dine problemer. Du startede en krig med en mand, der brugte 35 år på at lukke forretninger, der troede, de var hævet over reglerne. Jeg er kun lige begyndt. De 2 forlod mig. Jeg lukkede døren og lænede min ryg mod den. Mine ben rystede. På gangen hørte jeg deres stemmer stige.
Lizzie var i telefonen, mens hun ventede på elevatoren. Bygningens akustik spillede til min fordel. Hendes ord trængte tydeligt igennem. Du skal ikke bekymre dig om Pedersen, sagde hun. Han indgav sin lille klage og tror, han er magtfuld. Men overdragelsesdokumenterne er næsten klar. Om en måned vil caféen være helt min, lovligt og definitivt. Hans datter skrev under på alt, hvad vi havde brug for. Hun var så desperat efter at redde partnerskabet. Min ånde blev fanget. De 51% var kun første skridt. Hun fortsatte, så snart resten er indleveret, kan de ikke gøre en det. Elevatordørene åbnede. Ja, og send mig de endelige papirer i næste uge, sagde hun. Når de opdager, hvad der sker, vil det være for sent. Døren lukkede, afbrød hendes stemme. Jeg stod ubevægelig i min stue, telefonen i hånden. Det var ikke længere kun 51%. Om 30 dage planlagde Lizzie at tage 100% af kaffebaren. De 1 million kroner, jeg havde investeret, og alt Idas arbejde, var ved at forsvinde i et juridisk trick. Jeg ledte efter et kort, jeg havde gemt i 3 år. Katrine Dahl, erhvervsadvokat. Jeg havde mødt hende ved caféens åbning. Hvis din datter nogensinde får brug for juridisk hjælp, så ring til mig, havde hun sagt. Det var tid. Næste dag var jeg på hendes kontor, et lystatelier i en bygning i centrum. Mødelokalet lugtede af dyr kaffe og dyrt papir. Jeg fortalte hende alt. Hun spredte dokumenterne ud som beviser fra et gerningssted, hvilket det på en måde var. De er meget grundige, sagde hun neutralt, hvilket betyder, at den, der udarbejdede dem, vidste præcis, hvad de lavede. Kan vi anfægte dem, spurgte jeg. Juridisk set er de gyldige, indrømmede hun. Ida skrev under, notaren bevidnede det, registret accepterede det. Men hvis hun skrev under tvang, under falske forudsætninger, eller uden at forstå vilkårene, hvis der var ond tro fra modpartens side, kan vi argumentere for bedrageri og ugyldighed. Vi skal have beviser. Jeg hørte hende i telefonen, sagde jeg. Hun indrømmede alt, at det var en plan fra starten. Optaget? Spurgte Katrine. Nej, kun mit ord. Hun rystede på hovedet. Tredjeparts vidneudsagn, hørsagn, værdiløst i retten. Vi har brug for hendes stemme, hendes ansigt, hendes ord på bånd. Heldigvis er Danmark et land, hvor man må optage samtaler, man selv deltager i, uden andres viden, hvis det bruges som bevis i en retssag. Hun vil gøre det, forsikrede jeg hende. Efter alt, hvad hun har gjort, ville Ida spænde et kamera fast på panden, hvis hun skulle. Jens satte mig i kontakt med sin nevø Oscar, en ung mand i 20'erne, der arbejdede med cybersikkerhed. Vi mødtes på en café. Han trak en lille enhed frem fra sin rygsæk, digital stemmeoptager. Den ligner en simpel klemme til at holde ordresedler på et forklæde, forklarede han. Den optager på stemmeaktivering i over 4 timer, og hvis Lizzie finder den, skal du bare sige, at den er til at organisere ordre. Ingen tænker 2 gange, når en ung person har en lille gadget, han trak på skuldrene. Den nat åbnede jeg en anonym e-mailkonto på min bærbare. Jeg skrev til en madjournalist, jeg havde fulgt i årevis. Olivia, jeg skriver til dig anonymt, fordi jeg frygter repressalier. Jeg vil fortælle dig om en kaffebar i København, Morgenstund Café, tidligere et andet navn. Medejeren Ida Pedersen udnyttes af sin svigermor, der tvang hende til at underskrive papirer, der efterlader hende med næsten ingenting, mens hun behandles som gratis arbejdskraft. Der var for nylig en sundhedsinspektion på grund af farlige besparelser, der ikke var Idas skyld. Nogen er nødt til at fortælle denne historie. Jeg sendte beskeden, før jeg kunne fortryde det. 3 dage senere havde Ida optageren fastgjort til sit forklæde. Den fangede timer af ydmygelse, sårende kommentarer, ordre givet med en sød stemme og en skjult kniv. Vi havde brug for noget mere konkret. Det kom på den 4. dag under en stille eftermiddag, hvor caféen næsten var tom. Mads var ude, og Lizzie talte kassen op. Lizzie, må jeg spørge dig om noget? Idas stemme lød udmattet på optagelsen. Hvad? Svarede hun uden at kigge op. Jeg har tænkt på partnerskabet på caféen. Bliver den nogensinde rigtig min, som far ville have? En pause. Derefter en kold, lille latter. Din, Ida, skat. Hvornår har dette nogensinde været dit?
Far købte stedet til mig, svarede min datter. Din far smed sin pension væk på en forretning, du ikke vidste, hvordan man driver. Jeg reddede den. Denne café fungerer på grund af mig. Men lovligt set har jeg stadig en andel, ikke sandt, insisterede hun. Lovligt set, tåbelige pige, er denne café allerede min, sagde Lizzie i en tone, der fik mit blod til at fryse, da jeg hørte det. Papirerne, du skrev under på, overdrager ejerskabet. Din far har ikke engang fattet det. Om en måned er det hele afsluttet. Hvis jeg er i et generøst hjørne, beholder jeg dig måske som ansat. Der var 10 sekunders stilhed på optagelsen. Jeg kunne forestille mig Idas ødelagte ansigt. Mads sørgede for, at du underskrev alt, tilføjede Lizzie. Du stolede på ham. Du stolede på mig. Det var din fejl. Da vi lyttede til lyden på Katrines kontor, efter 10 sekunder, klippede optagelsen af. Oscar tjekkede det. Klemmen løsnede sig, den flyttede sig og mistede strøm, forklarede han. Jeg er ked af det. Jeg grinede en bitter latter. Selvfølgelig kunne intet gå perfekt. Det er stadig meget værdifuldt, sagde Katrine, men det hul giver os problemer. En forsvarsadvokat ville sige, at konteksten mangler. Vi har brug for mere. Samme aften ringede Ida til mig, grædende. Hun havde overhørt Mads i telefon med sin mor. Han fortalte hende, at han havde valgt sin mor over hende, at han altid havde været på hendes side. Jeg smed ham ud, sagde hun. Det er slut. I mellemtiden svarede Olivia på min e-mail. Hun havde besøgt caféen som en hemmelig shopper, talt med naboer, læst strømmen af nylige anmeldelser. Der er noget meget galt på det sted. Jeg vil gerne høre Idas side. Jeg udgiver om 3 dage, skrev hun. Jeg svarede ja. Ida tøvede ikke. Hun var træt af at gemme sig. Da artiklen udkom 6:00 om morgenen, lød overskriften Den mørke side af Morgenstund Café, økonomisk misbrug og familieudnyttelse. 8:00 havde den hundredvis af delinger, ved middagstid tusindvis. Folk begyndte at lægge 1-stjernede anmeldelser op, der detaljerede scener med råberi, ydmygelse og dårlig service. En spontan boykot blev organiseret. Kunder postede billeder af sig selv, hvor de drak kaffe på andre steder med hashtags Støt Ida og ikke misbrug hos Morgenstund. Lizzie svarede fra caféens officielle konto med en kalkuleret udtalelse fuld af ord som ærekrænkelse og ensidig version, i det hun hævdede, at hun havde reddet sin svigerdatters forretning fra konkurs. Kommentarerne sønderrev hende. Lærebogs gaslighting. Den klassiske narcissist spiller offer efter at have udnyttet alle. Nogen uploadede en hemmeligt optaget TikTok-video, der viste Lizzie råbe ad Ida, fordi hun tabte en ske. En ske, stod der i topkommentaren. Jeg var der. Sætter aldrig min fod der igen. Jeg troede ikke noget kunne overraske mig mere. Jeg tog fejl. Den nat modtog jeg en e-mail fra en anonym adresse. Jeg har undersøgt din fortid, hr. Pedersen. Jeg kender historien om din afskedigelse i 1990 for interessekonflikt og uetisk adfærd. Hvis du vil have den fil til at forblive ude af lokalpressen, skal du indsætte 140.000 kroner på den konto, jeg vil give dig. Du har 48 timer. Jeg frøs. Den del af mit liv var et kapitel, jeg havde begravet i 25 år. Ida kiggede på mig, telefonen i hånden. Hvad skete der i 1999? Spurgte hun stille. Jeg fortalte hende sandheden. Jeg havde arbejdet som inspektør i et andet amt. En kollega havde citeret en lille familie i et grillbar, drevet af et ældre immigrantpar med usædvanlig hårdhed. Teknisk set havde han ret, men jeg vidste, at dansk ejede restauranter aldrig blev gransket så grusomt. Jeg indgav en intern klage for diskrimination. Min chef begravede den. Jeg gik direkte til amtskommissæren. De reducerede sanktionerne og fyrede mig for insubordination og interessekonflikt, fordi jeg havde spist der 2 gange før. De havde ret i én ting, sagde jeg. Jeg brød protokollen, men jeg ved også, at det var det rigtige at gøre. Ida lyttede i stilhed. Du mistede dit job for at forsvare den familie, sagde hun endelig. Og nu risikerer du alt igen for mig. Det er ikke korruption, far. Det er integritet. Afpresnings-e-mailen sagde, at byen ville blive skuffet over mig. Ida lukkede den bærbare. Hvis nogen skal fortælle din historie, skal det være os.
Ring til avisen, fortæl dem alt, og vedhæft den e-mail. Afpresning er en forbrydelse. Næste morgen talte jeg med en journalist fra Københavns Tidende, Mikkel Sørensen, anbefalet af Olivia. Jeg fortalte ham hele historien. Fyringen i 99, den diskriminerede restaurant, min flytning, kampen for at bevare integriteten i et system, der foretrak at se den anden vej. Jeg videre sendte afpresnings-e-mailen til ham. Dette beviser ikke korruption, sagde Mikkel. Det beviser, at nogen ofrede deres karriere for retfærdighed, og nu forsøger at gøre det igen. Og i øvrigt er den e-mail direkte bevis på en forbrydelse. Samme eftermiddag udgav Tidende Inspektørens Principper, Lars Pedersens kamp for retfærdighed 25 år senere. Den inkluderede udtalelser fra parret, hvis restaurant jeg forsvarede i 1999, som stadig var i forretning. De talte om mig med taknemmelighed. Artiklen gengav afpresnings-e-mailen, og efter en kort undersøgelse identificerede journalisten Lizzie som afsenderen. Advokatsamfundet modtog en formel klage for forsøg på afpresning. Lizzies advokat sagde op dagen efter. Den anden, hun hyrede, holdt 24 timer. Den tredje sendte et aggressivt brev, læste derefter artiklen og flygtede også. 2 dage senere indgav Katrine det officielle søgsmål. Pedersen mod Friis for bedrageri, tvang og tyveri ved bedrag. En indledende høring blev fastsat til ugen efter. Den eftermiddag så jeg Lizzie ved en bankautomat. Hun forsøgte at hæve penge 1 gang, 2 gange, 3 gange. Skærmen viste transaktion afvist. Hendes hænder rystede. Hun lænede sig op af maskinen, besejret. Et øjeblik så jeg en gammel, desperat kvinde, ikke en skurk. Så huskede jeg Ida på knæ, der gjorde badeværelset rent. Medlidenheden forsvandt. Jeg fortsatte med at gå. Mads sendte Ida en sms. Jeg er ked af alt. Sig til din far, at han vandt. Vi forlader København. Led ikke efter mig. Retsmødet kom og gik. Hverken Lizzie eller Mads dukkede op. Fugeden bekræftede ingen kontakt, ingen advokat, intet svar. Katrine anmodede om en udeblivelsesdom og en arrestordre. Naboer i Lizzies bygning sagde, at de havde set hende læsse kufferter ind i en udlejningsbil 2:00 om morgenen. 2 dage senere ringede Jens til mig. Sæt dig ned, sagde han. En ven i lufthavnssikkerheden skylder mig en tjeneste. Elisabeth Friis købte en enkeltbillet til Las Vegas i går aftes. Mads var med hende. En desperat kvinde med en kuffert fuld af stjålne penge, der flygter til casinoernes by. Det virkede næsten for forudsigeligt. Men jeg ville ikke lade hende slippe væk med de tusindvis af kroner, som samfundet havde doneret til Ida for at redde caféen. Vi fløj til Vegas dagen efter. Ida, min søn Philip, der kom fra Berlin, og jeg. Københavns politi forsynede os med sporet fra Lizzies kreditkort. Det førte til et billigt motel i udkanten af byen, 1 kilometer fra The Strip. Scenen var præcis, hvad du ville forestille dig. Falmede lyserøde bygninger, revnet asfalt, varme, der syntes at stige op fra jorden. Lizzies udlejningsbil holdt parkeret uden for værelse. Under 28, stueetagen, gardinerne trukket for. Jeg bankede på døren. Intet. Jeg bankede igen. Lizzie, det er Lars. Vi er nødt til at tale, sagde jeg, velvidende, at hun kunne høre mig. Gardinerne bevægede sig. Et øjeblik senere åbnede døren en sprække på sikkerhedskæden. Mads ansigt dukkede op i hullet, magert, usøjneret. Han så 10 år ældre ud end sidste gang, jeg så ham. Hun vil ikke se dig, sagde han. Det er jeg ligeglad med. Enten åbner du denne dør, eller også ringer jeg til Las Vegas-politiet og fortæller dem, hvor de kan finde en kvinde med en arrestordre fra København og en taske fuld af stjålne kontanter. Dit valg. Døren lukkede, kæden raslede. Da den åbnede helt, blev vi ramt af lugten af indelukkede cigaretter og fastfood. Der var 2 uordnede senge, tomme flasker på natbordet, papirer overalt. Lizzie sad på den fjerneste seng, lænet op af sengegavlen. Hun havde det samme tøj på som for dage siden. Hendes sølvgrå hår var snavset og filtret. Ingen make-up. Hun var ikke kassedronningen. Hun var en besejret kvinde. Hun kiggede ikke op, da vi kom ind. Du stjal 50.000 kroner fra kassen, før du flygtede, sagde jeg lige ud. Penge. Folk donerede for at hjælpe min datter. Stilhed. Hvorfor Vegas, spurgte jeg. Troede du virkelig, du ville ordne det her ved et roulettebord?
Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte, svarede hun endelig, hendes stemme hæs. Jeg gættede på, at jeg kunne vinde nok til at betale det hele tilbage og bevise, at jeg havde ret. Ved at stjæle lidt mere undervejs, indskød Ida koldt. De penge var ikke dine. De var fra folk, du ikke engang kender, som ville hjælpe mig. Lizzie kiggede endelig på hende. Hendes øjne var røde. Vil du vide, hvorfor jeg gjorde alt dette? Spurgte hun. Virkelig? Hvorfor? Grådighed, svarede jeg. Hun rystede langsomt på hovedet, fordi da min butik gik konkurs for 10 år siden, mistede jeg alt. Ikke kun pengene. Jeg mistede venner, prestige, min plads i verden. Jeg var nogen, og pludselig var jeg en falderet gammel kvinde. Da du fik caféen, Ida, så jeg en mulighed. Først ville jeg bare hjælpe, føle mig nyttig. Men så jeg, at jeg kunne være ejeren. Jeg kunne være vigtig igen. Caféen blev min sidste chance for at bevise, at jeg stadig var noget værd. Og ja, jeg stjal din drøm for at genopbygge minen. Du kunne have været en ægte partner, sagde Ida. Du kunne have støttet mig uden at slavebinde mig. Du valgte det modsatte. Mads tog et skridt frem. Ida, jeg ved, du hader mig, og jeg forstår det. Men vær sød. Lad være med at kalde mig Ida, afbrød hun ham. Våg ikke at gøre det. Lad være med at lægge det hele over på din mor. Du traf valg hver eneste dag. Da hun fik mig til at skrubbe badeværelset på knæ, da hun råbte ad mig foran kunder, var du der. Du kunne have sagt, stop. Du valgte at tie. Du valgte komforten ved hendes accept frem for min ydmygelse. Mads begyndte at græde. Jeg elsker dig. Jeg har altid elsket dig. Jeg er ligeglad, svarede hun. Jeg søger om skilsmisse. Jeg vil have dig til at forsvinde fra mit liv. Der er ingen forløsning for dig. Der er ingen tilgivelse. Det eneste, du har tilbage, er at leve med det, du gjorde. Netop da bankede det på døren. Jeg åbnede den. Las Vegas politi, sagde betjenten og viste sit skilt. Elisabeth Friis. Hun rejste sig langsomt. Det er mig, svarede hun. De satte hende i håndjern. Før hun gik, kiggede hun på mig en sidste gang. Var du virkelig nødt til at jage mig hele vejen hertil, spurgte hun. Du kunne bare have ladet mig forsvinde. Du stjal 50.000 kroner fra folk, der stolede på min datter, svarede jeg. Nej, det kunne jeg ikke. Da de førte hende væk, sagde hun noget, der blev hængende i mig i lang tid. Ved du, hvad der er ironisk? Hun smilede uden glæde. Jeg har næsten respekt for dig. Du er lige så hensynsløs, som jeg er. Du har bare bedre PR. Forskellen, svarede jeg, er, at jeg kæmper, for min familie. Du kæmpede kun nogensinde for dit ego. Vi fløj tilbage til København samme aften. Morgenstund Café ventede på os med et midlertidigt lukket skilt hængende i døren. Vi gik indenfor. Luften var indelukket, udstillingsmontrene tomme, regninger stablet op på disken. Ida åbnede kuverterne i stilhed. Hver enkelt var flere dårlige nyheder. Ubetalte leverandører, forfaldne elregninger, lukkevarsler. Far, sagde hun endelig, det er værre, end vi troede. Med det hun tog, med alt hun efterlod ubetalt, skylder vi over 150.000 kroner bare for at gå i nul. Det er uden at tælle køb af ingredienser, betaling af forsikring, noget som helst. Philip talte fra disken. Jeg har 270.000 sparet. Jeg overfører dem til dig. Nej, svarede hun. Du har allerede givet mig for meget, og det er stadig ikke nok. Jeg kan ikke blive ved med at trække alle ned med dette. Jeg vandt juridisk, men jeg mistede forretningen. Morgenstund Café er død. Jeg havde aldrig følt mig så hjælpeløs. Der var ingen rapport, ingen forordning, ingen inspektion, der kunne betale gælden. Den nat med Ida sovende på min sofa og Philip gående hvileløst rundt i køkkenet, havde jeg ingen plan. For første gang i hele denne krig vidste jeg ikke, hvad jeg skulle gøre. Svaret kom af sig selv ved daggry. Min telefon summede uafbrudt. Jeg havde dusindvis af beskeder fra ukendte numre. Vi så nyhederne om caféen. Vi vil hjælpe. Vedhæftet er bevis for overførsel, så Ida kan genåbne. Vi er fra gruppen Københavns madentusiaster. Regn med os. Olivia havde udgivet en ny artikel. Ida vandt i retten, men arver misbrugets gæld. Kan vi hjælpe Morgenstund Café med at genopstå? Inden for 2 timer var der rejst over 50.000 kroner i en crowdfunding-kampagne. Inden for 2 dage passerede det 200.000. Leverandører tilbød mel,
Smør og kaffe til kostpris eller gratis i et par måneder. Elektrikere, blikkenslagere og malere meldte sig som frivillige. København gjorde, hvad byen er bedst til, at tage sig af sine egne. 6 ugers renovering senere var caféen forvandlet. Friskmalede vægge, køkkenet reorganiseret i henhold til den kode, jeg havde brugt årtier på at håndhæve. Donerede borde, et vægmaleri på den ene sidevæg, en kvinde med en kaffekop i hånden, tegnet som en superhelt. Det var blevet malet af Clara, Idas 8-årige datter, der havde besluttet, at hendes mor fortjente en kappe. På genåbningsdagen snodede køen sig rundt om blokken. Lokale tv-kameraer rullede. Olivia tog billeder. Folk ankom med blomster, balloner og en trang til kanelsnegle. Sneglene var udsolgt på 20 minutter. Caféen fyldtes med samtale, latter og duften af friskbagt dej. 2 måneder senere, ved den sidste høring, dukkede Lizzie op i fængselsuniform, hendes hænder i håndjern. Dommer Andersen læste listen over anklager, bedrageri, tyveri, forsøg på afpresning. 18 måneders fængsel og forpligtelse til at tilbagebetale de 50.000 stjålne kroner fra kassen, når hun var i stand til det. Før de tog hende væk, bad hun om at tale. Ida, hr. Pedersen, sagde hun, jeg ødelagde jeres familie. Jeg stjal fra jer. Alt, hvad I har sagt om mig, er sandt. Jeg er præcis den skurk, I malede. Jeg forventer ikke, at I tilgiver mig. Jeg vil bare erkende det. Jeg gjorde det. Ingen andre. Hun kiggede på Ida. Din kaffebar er smuk, tilføjede hun. Jeg så det i nyhederne. Det er helt dit. Det var altid dit, selv da jeg troede, jeg var ejeren. Ida rejste sig og gik ud af retssalen uden et eneste ord. Lizzie nikkede langsomt, som om hun endelig forstod noget, og lod vagterne føre hende væk. 6 måneder senere var morgenstund. Café ikke længere en historie om tragedie, men om modstandsdygtighed. Det var ikke en millionforretning, men den var stabil. Jeg sluttede de fleste af mine morgener ved hjørnebordet med en sort kaffe, der nu var perfekt, læste avisen, mens jeg lyttede til Ida grine med kunderne. Philip sendte videoer fra Berlin, og hans foto hang på en væg ved siden af mit. Mads sendte sin datters børnebidrag til tiden hver måned fra et sted i Jylland, uden noter eller forklaringer. Ida indsatte det uden kommentar. Nogle gange ankom der breve fra Lizzie fra fængslet. Min datter opbevarede dem uåbnet i en skuffe. At smide dem væk ville have føltes som at give dem for meget betydning. En lørdag spurgte en kunde mig, med alt det, der skete, tror du, det var det værd? Jeg kiggede på Ida bag disken, mel på hendes hænder og lys i hendes øjne. Spørg mig om 10 år, svarede jeg. Sejr er ikke et øjeblik. Det er det, du bygger bagefter. Philip dukkede op på et videoopkald fra telefonen, der stod op af espressomaskinen. Ved du, hvad der er sjovt, far? Sagde han. Lizzie troede, en gammel inspektør ville være et let mål. Hun glemte, at du brugte 35 år på at lukke steder præcis som hendes. Helte findes ikke, svarede jeg. Der er kun stædige gamle mænd, der nægter at lade bøller vinde. Far, kaldte Ida fra disken. Din kanelsnegl er klar. Jeg gik derhen. Hun så intenst på, da jeg tog den første bid. Jeg tyggede, nød smagen og slugte. Perfekt, sagde jeg, som alt, hvad du laver her. Hun smilede for alvor. Et bredt, rent smil, anderledes end alle andre, jeg havde set på hende i månedsvis. Det øjeblik, det smil, var mere værd end nogen retssag, bøde eller avisartikel. Jeg var 70 år gammel. Min pensionskonto var næsten tom. Ida var en fraskilt mor, der arbejdede flere timer, end hun burde. Men hun var fri. Hun var ejeren af sit liv og sin café. Hun havde overlevet noget, der næsten knækkede hende og kom ud stærkere. Døren var åben, og en blid brise drev ind duftende af by og brød. Jeg tog en dyb indånding. Alt fra den første brændte kaffe til den sidste sætning havde ført mig til dette øjeblik. Min datter, smilende i sin egen kaffebar, hendes forklæde plettet med mel og hendes hoved holdt højt. Hvis du nød denne historie, så glem ikke at like denne video, abonner på kanalen og fortæl mig i kommentarerne, hvilken del der påvirkede dig mest, eller hvilken karakter du identificerede dig med. Og hvis du vil fortsætte med at lytte til intense historier som denne, så klik på boksen, der vises til venstre for at se den næste.
Tak fordi du blev hos mig til slutningen.